Så hopper jeg nu. Ja, vi kører. Så var den. Ja. Alt fungerer stadig omkring det. Den del havde vi ikke tid til. Men ved du hvad, det var ikke vigtigt. Nej. Hej med jer. Velkommen til det helt nye projekt bagom Funplace X Go Jesper Pokémon Event. En masse hygge, fis og ballade og fraklip. Er der nogen af jer, der ikke har lyst til at blive optaget? Fordi det er jo det, jeg laver. Er der nogen af jer, jeg skal undgå? Nogen af jer, hvor jeg siger YouTube, medier, et eller andet? Nej, tak. Det virker ikke sådan. Jeg vil bare lige have et konsensus og et OK for jer alle sammen. Okay, det lyder rigtig godt. Er I med på at lige vinke og sige hej til kameraet et øjeblik? Fordi så vil jeg prøve at lave en intro. Jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af at lave et intro, men vi kan prøve. Jeg har min gode kammerat Obits med et kamera herovre. Er I med? Jeg prøver at få noget sagt. Hej med jer, og velkommen til Funplace Pokémon Events. Halvanden måned siden, og planlægge lidt og finde en masse idéer sammen med Belinda. Så meget af det her har jeg været med i, men jeg har ikke besluttet, hvad skal vi lave helt konkret. Jeg har også en rigtig god kammerat, jeg ved ikke, om han er her endnu. Emil, han er her endnu. Om du skal betale for en børn eller voksenbillet i døren, det må du så lige spørge dem om i disken. Det skal jeg ikke svare på forhånd, men du skal være ganske velkommen. Selvfølgelig skal vi gøre det, vi skal hygge. Inden vi alle sammen er sluppet løs og sådan noget, så vil jeg faktisk prøve, så vi kunne samle os til at lave et gruppebillede. Så skulle vi ikke prøve at begynde at line op som sådan noget skolefoto. Der må jeg få en kamera til. Jeg er heldig, ja. Ja, hvor nice. Mange tak. Ja, hvor det fedt. Ja, nice. Det er godt. Super godt. Skal vi i gang? Jeg tror, så vi skal planlægge et tidspunkt til gengæld ved at komme tilbage. Det kan jeg lige skulle spørge. Skal vi ned bag ved alle de seje lokaler hernede? De er lige ude at lege, som høflige små børn. Stiller vi herude, men så de går rundt og kigger lidt. Ja. Jeg synes, den er sindssygt god. Jeg er så glad for, at du synes. Jeg synes, det var virkelig sjovt, at Belinda foreslår og siger, skal vi ikke over kigge på et rum? Eller sådan noget. Så jo, må jeg det? Må jeg kigge på et rum? Jeg vil rigtig gerne kigge på et rum, for jeg har set nogle af alle de her, de er mega fede. Der er jo frostrummet herinde, og vi har Olaf herovre på hjørnet. Vi bliver alt for distraheret af alle de her seje lokaler. Der er også fodbold. Der er 3 fødselsdage i dag. Det var da helt vildt. Ej, hvor fedt. Jeg kæmper. I skal regne med, jeg har lidt... Jeg har nogle kilo, jeg skal flytte lidt rundt på. Jeg er overlevet. Okay. Er du klar til lige at... Det er godt, mikrofonen sidder fast. Okay. På mig, jeg hopper ned. Nej. Kan man komme ned den vej? Det kan man godt. Okay. Det var også en måde at komme ned på. Okay, jeg har fået noget rutsjebane, som vi skulle lave i post 3. Og vi laver et fedt shot. Vi hopper alle sammen ned samtidig. Jamen, så du kan ned først. Okay, vi hopper ikke. Vi rutscher stille og roligt, uden det er farligt detaljer. Du må hellere passe på, hvad jeg siger. Yep. Så kører vi sådan 2 gange. I rusher alle sammen, og så filmer jeg rusher, og så rusher jeg selv med kameraet. Så I kan se. Kom der, rush! Rutsjebane, let's go! 2, 1, nu! Han optager mig på vejen ned. Ja. Så du skal optage os. Jeg kommer lige herind. Du skal optage os, der optager hinanden på vejen ned. Så kører vi! Vi kører! Ja, vi kører! Så var den! Ja! Kig over. Hej med jer. Kan I klare den på hovedet? Så hopper jeg nu. Piu, ikke også? Ja, nice. En gang til. Og kan du gøre det, Jesper? Jeg går galt sted, du siger til mig. Ja. Jeg skal lave 3, 2, 1, så kommer jeg. Ja. Jeg ved ikke, om han optager. Tror I, han optager? Jeg tænker, at han optager, det gør han, det ved jeg godt. Ja. Jeg er sikker på, at vi får et godt shot nedefra. Bare vink. Jeg ser det sprøjste nedefra, gør det ikke? Som jeg nævnte i starten, er det her en video bagom Funplace X Go Jesper eventet, og der er 8 minutters skattejagt samt x antal minutters Pokémon-kort mere at hente inde på Go Jesper Pokémon-kanalen, som I skulle tage at gå ind og tjekke ud, sådan så at den her video, den giver et lille smule mere mening at se. I kan eventuelt pause lige nu og finde den, eller I kan også se den bagefter. Jeg skal nok anbefale videoen i slutningen af den her, fordi jeg skal selvfølgelig ikke bestemme, hvordan I ser YouTube. Jeg laver det bare, og lad os bare se at komme i gang igen.
Emil han har altså lige rundet op af sin gavmildhed en lille smule i forbindelse med sidste gang. Fordi at jeg så lige et kort, som jeg fik stukket i hånden. Der var lidt specielt både foran og bagpå. Fordi det her det er et promokort fra biografturen i 2000. Det er altså lidt længe siden. Men der var jeg i biografen. Jeg ved ikke, hvordan i alverden jeg har fået forlagt mit kort, eller ikke har gemt det. Men Emil har haft fundet det og har købt det. Og nu skal jeg altså købe det, jeg skal købe det. Jeg får dårlig samvittighed, for det her det er et graded kort, og det er et kort, der er ældre end mig, så det er lidt vildt. Jeg finder prisen igen for den. Men det er virkelig et barndomsminde, der siger bare 2. Det er helt vildt. Så for sådan er vi. Nu får vi en stor gaver igen. Det er mega fedt, du kommer også lidt op omkring Pokémon. Jeg synes, det er så fedt, du har. Jeg vil altid støtte Pokémon-typer, og så er jeg altid støtte op i min egen. Jeg skal snakke kendt hinanden. Det er også lidt tid efterhånden. Og det var alle præmierne, men vi fortsætter lige med lodtrækning, fordi vi har stadigvæk Pokémon-kort, man kan få det, som vi gjorde lige før. Jeg laver lige en speedrun lige om lidt. Ja, og jeg tror, Jesper han har også lidt ekstra præmier. Så vi fortsætter med at trække lod om Pokémon-kort og lidt ekstra præmier, okay? Vi kan bare lige lave en lynhurtigt, hvis vi skal med nogle af dem her. Ja, vi har været så søde, at Emil, en af mine gode Pokémon-kammerater, Emil har simpelthen kommet med nogle fede kort, som der tænkte, det kunne være sjovt at dele dem ud. Som nogen, der synes, at de var ekstra værdifulde, og de skinte en hel masse. Så vi kan lave bare lige et par speedruns, hvor vi tager et kort og et promokort. Så det er bare nogle rimelig hurtigt, hvis vi kan finde en. Miles. Der er en Miles, ja. Miles. Der er en Miles til stede. Men Miles. Miles er herovre. Ja, Miles. Ja, så god. Tillykke med det. Miles, må jeg se, hvad det er for Den noget? tager vi bagefter lige om lidt. Det ser vi på. Så har Wow. Benjamin. Benjamin er herovre. Hvor blev Benjamin af? Benjamin. Er vi 2? Så har vi Så har vi 2. Ja, vi har 2. Det er 2 her. Det er helt fint. Vi laver 2. Hvad er de 2 Benjamin? Jeg ved, den ene Benjamin sidder med sin mappe. Er han i gang? Grøn eller blå? Du har blå trøje på. Du får den blå. Og du får den grøn. Så har I et promokort og en mappe der. Lad den lille sjov ind der. Så det var den rigtig seje. Det er den rigtig seje Mimikyu, vi har fået fra dem her. Nu har jeg 2 tilbage. Okay, så har vi en Mickey. Ja. Har vi Mickey til stede? Mickey er ikke lige umiddelbart til stede. Willum. Ja, det tror jeg også, det var sige Willum, ja. Willum? Ja, Willum. Har vi en Willum? Ej, det er dig. Værsgo, Willum. Det var heldigt, Der er hva'? noget shiny. Og så har vi den sidste. Okay. Så har vi simpelthen nu, den bliver vi nødt til at hype en lille smule ekstra op, bare for sjov, fordi at Emil han fandt et japansk kort, men det er et kort, som I alle sammen genkender Pokémonen på i hvert fald. Så der er en meget, meget skinnende Charizard. Der har vi en Rasmus S. Har vi en Rasmus S. Og Rasmus S, du har vundet en meget, meget skinnende Charizard. Tillykke med det, og mange tak til Emil for at tage den med selvfølgelig for søren der. Jamen selvfølgelig. Må vi se den? Ja. Og så fortsætter vi med at trække Wow. den sidste pakke Pokémon-kort. Ja. Ligesom vi gjorde lige før, hvor man Tak. Jesper, Hugo. Ja, Hugo. Har vi Hugo? Hugo er her. Super. Vi starter med Hugo, fordi Hugo havde lige gemt sig nede på stueetagen første gang. Det jeg har taget med her, det er, at jeg har taget en utrolig masse, det man kalder fun packs. Du kan lige tage en af dem frem, hvis jeg kan gøre det her uden at tabe. En fun pack er en pakke. Ikke super vigtigt, du kommer meget tæt på, Obits, men det er bare, man lige hurtigt kan se den. En fun pakke er det, man kalder en promopakke, hvor der er 3 stille og rolige kort i. Der kommer ikke nogen gylden Charizard eller kæmpe ildspruden eller andet i de her pakker. Så I behøver ikke åbne dem. Jeg vil faktisk anbefale ikke at åbne dem. Og jeg har et kort her, også med en autograf på. Så I får hver især en pakke og et kort med en autograf på. Så som sådan en lille ekstra souvenir, så får I alle sammen et kort og en pakke. Hvis ikke, men jeg kan klare jer alle sammen stille og roligt. Pakke et kort, værsgo. Pakke et kort, værsgo. Jeg er så godt med på, at det er dig, der løber rundt og snakker med alle de der børn, ikke også? Men når man render rundt 3 timer med et kamera, Har jo fundet ud af, at der er masser at lave, altså meget at lave. Så det skal jeg nemlig specifikt. Men mega fedt at vide, at der er så meget at bygge videre på. Velkommen. Yes, tak. tak. Ja, det vilder det bare, det, så slukker vi den igen. Ja, så skal du bare lige gøre den her. Det var det med Billy, vi har sat det fuldstændig op. Rolig nu. Det jeg gør nu, det er at begynde at lave lidt mere IRL behind the scenes. Ja. Sådan noget, komme lidt tættere på, som jeg ikke har haft gjort før. For jeg har holdt en meget skarp grænse mellem privat Jesper og Go Jesper. Ja. Og den væg, den bliver brudt en lille smule, og skal brydes en lille smule, for at det kan blive til et bredere publikum. Så ikke det kun er Pokémon, altså. Og jeg kan
masser andet end Pokémon. Altså, jeg elsker mad, jeg elsker at lave mad, jeg elsker fitness, jeg elsker at bevæge mig sådan et lejeland, så vi har aktivitetscenter med de der trampoliner, kunne vi være på i en halvanden time. Altså, det var farligt. Vi gik over på den første rutsjebane, og så røg der 25 minutter på, at vi skulle lave noget derovre. Bare sådan, okay, og der er en rutsjebane mere, okay, vi går herover, så forsvinder bare, og jeg kan lave så mange ting, men jeg har ikke noget sted at placere det, og jeg vil rigtig gerne dele det. Men det har været så godt, og børnene har været så glade. Og det har bare været fedt at se så mange børn og holde det. Og du siger bare til mig, når du vil, vi kan godt lide, vi er lige nødt til at vente, jeg skal lige lidt på ferie. Ja. Men når jeg kommer tilbage på ferie, så gør vi det igen. Jeg har rigtig mange voksne børn også. Jeg hænger min egen med, hvis jeg eller Emil. Han skrev til mig, det er jo ikke min fortjeneste. Emil har nået op. Emil har lavet mange sjove ting med et stykke tid. Kommer også og løfter lige Pokémon-niveauet, også på ekspertniveauet lidt højere op. Og har altså 3, 4, 5, der har både skrevet til mig af forældre og andre interesserede unge, så vi har ikke kun kunne lave børn, må jeg sige. Vi har haft børn, og vi har haft hele den her Pokémon sikkerhed og interesse. Og det betyder rigtig meget for mig. Og selvfølgelig, at børnene har været hele dagen. Og det er jo det er fedt, det er virkelig fedt. Jeg har haft forældre, der kom og sagde, at det var godt nok et godt arrangement. Ja. Og det er jo, fordi så er der også børn, der er glade. Børnene har nogle gange lidt svært over for os voksne at give udtryk for, hvad de synes om det. Men når forældrene kommer og giver os ros, så ved vi, at vi har gjort det godt. Det er så fedt. Ja. Og så kommer man glad hjem, når man går fra arbejde. Ja, det der ekstra bekræftelse for forældrene, det er bare så udværdigt. Nogle gange, når man er ude, jeg har været ude til nogle, jeg tror, jeg bitterligt bare siger, at jeg møder op her den dag, jeg spiller Pokémon. Når man er ude, og så er man i en mindre gruppe, og så kommer forældrene bagefter, og det er fedt, det giver tid til vores udklumper, og vi er der, og vi er til stede. Det er det, jeg lægger rigtig meget pres på. Det var super vigtigt for mig den her gang, at jeg fik Obitron, at vi har kamera på, fordi det gør, at så skal jeg ikke tænke på, at det jeg laver, at jeg skal stoppe noget for at optage. En total gentagelse, at vi skulle lave et eller andet for at få det på video, fordi det skal jeg lave bagefter. Så har vi lykkedes at faktisk fange det hele naturligt også. Det er faktisk en super, helt tilfældigt, men mega god backup af jeres kode på posterne. Ja. Er det, de skal skrive på Skatjagt? Ja. Fordi der er ikke nogen, der har spillet Pokémon-kamp med mig. Nej. Det har jeg ikke noget. Alt fungerer stadig omkring det. Den del havde vi ikke tid til, men ved du hvad, det var ikke vigtigt. Nej. Så det var ikke det, vi gjorde dengang. Så vi gør det en anden gang, hvis det skal være. Men sådan nogle ting, nogle små ting, det gjorde bare, alt det fungerede bare, alt det spillede bare. Og det var virkelig, virkelig fedt. Og nogle af forældrene var også mega glade for, at børnene så kunne komme ned og lege også. Ja, præcis. Så de havde siddet stille der, og så når man ikke helt kan sidde stille mere, så kunne de lige komme ud og brænde noget energi af, og så komme tilbage og sidde stille. Det er første gang nu, vi laver det her i Danmark, Norge og Sverige. Vi har ikke prøvet det før. Nu har vi valgt Danmark, og vi har valgt Ballerup, og du kommer, og alle de andre gæster kommer. Og det synes jeg, det er mega fedt, at vi ligesom kan prøve det af nu. Vi har lige stået og talt om vi skulle invitere nogle af sælgerne, nogle af samlerne, og vi har jo plads nok. Kunne de få 5 meter bord på den ene side, 5 meter på den anden side? Jeg er overrasket over, hvor mange voksne, der kommer til sådan noget her. Og jeg tror, hvis vi havde de samlere, så ville de også skrive ud, at de kom. Du kommer, du kan skrive til nogle af dine. Pludselig kan man købe nogle af de kort, så foregår det ikke hjemme i stuen. Så kan det foregå her i stedet for. Og sådan nogle ting tror jeg, vi kan udbygge det med. Så for os, der er det sådan en test af, fungerer det her i et lejeland. Vi har 8.500 kvadratmeter her. Vi kan lave en masse event. Nu er det Pokémon Go og Pokémon-kort, men det kan jo være hvad som helst, vi kan lave. Så jeg synes, det er en kæmpe succes. Og så er der 10 ting, vi kan gøre bedre næste gang. Og det er fint. Næste gang, så kommer der 200, så skal fylde vi hele første sal nu med børn og Pokémon og få lov at... Fordi de vil jo være der, hvor du er. Ja. Så vi kan godt lave endnu mere plads, vi har pladsen til det. Ja. Og hvis vi laver en mere konkret tidsplan med, at vi er heroppe i en time, vi er hernede en, jeg ved ikke, 1,5-2 timer, det fandt ud af det program, tidskrævende lige pludselig, 1,5-2 timer, og så er vi tilbage igen en time. Det fungerede rigtig godt at have mødepunkt, fordi det gjorde faktisk, at vi havde lige så meget fremmøde til sidst, som vi havde i starten. Fordi vi sagde, at der sker noget igen kl. 1. Her der er jeg mere overrasket over forældrenes glæde. Altså, det er enormt at se. Og forældre, der kommer hen og giver hånden og siger tak for i dag, det er det bedste arrangement, der har været længe. Og så har der været dem der, som pludselig har fået et kort, de aldrig har haft før. Det gør jo noget. Du har også været med til det. Og den der uddeling de sidste 2, både den aller sidste, men også den op med, at du lige havde nogle sputpræmier, tror jeg, du kaldte dem. Emil havde mig lidt hurtigt at sige, at vi har nogle ekstra trustepræmier. Jeg lige her mange pakker, jeg havde lidt små, som er forsvundet i regionen. Da jeg gennem sig, det var rigtig godt til det her til sidst også, og lige bruge lidt ekstra sådan souvenir-sjov hurtigt. Og det vil jeg håbe. Og det synes jeg, det er fint, fordi så ser man lige de der børn, så får de også noget med hjem. Vi har Have Fun, Be Active.
og vi vil bare, at børnene de er glade, når de er her. Og bare kigge ud af vinduet. De er super glade. Og vi gjorde dem, der var oppe, dem gjorde vi også glade ved. Kender du en i Sverige, for eksempel? Ikke umiddelbart, men vi har en eller en i Norge, eller et eller andet, eller kan du selv prate lidt svenska? Det kan jeg desværre ikke. Jeg kan stadig ikke prate svenska. Okay. Men altså, du ved ikke, så kunne vi sådan kopiere noget af det her, og tage læringen herfra med til noget andet. Jeg vil utrolig gerne enten være mellemled, eller være med til et møde, hvis vi foregår på engelsk, og vi kan snakke noget, eller være med til at planlægge et eller andet med en anden creator. Fordi nu har jeg prøvet creator-delen af, og hvordan det fungerer. Hvis den skal mirrors over til en anden YouTuber, som er svensk og norsk eller et eller andet. Jeg er super frisk på både at flytte mig eller lave noget digitalt, og være med i en eller anden proces, så man kan lave det og kopiere det. Hej. Hvad hedder du? Hej, jeg hedder Claus. Hvem er du? Jeg hedder Jesper. Hedder du Jesper? Ja, og jeg kan se, at du har sådan et F på din trøje her. Jeg har et Funplace. Så hvad for en kasket har du på i Funplace? Jesper, min kasket, den er faktisk, at vi har lejland i Danmark og i Norge og i Sverige. Okay. Og jeg er faktisk chef for dem alle sammen. Jeg skal passe på, når jeg kan godt mærke. Det skal du overhovedet ikke. Jeg er så glad for, at du er kommet til Danmark i dag. Og det er også lidt nemmere for dig, fordi jeg taler jo dansk. Og så kan vi tale sammen. Ja, det gør det dejligt nemt. Ja, præcis. Goddag, jeg hedder Jesper. Hej, jeg hedder Michael. Hvad for en kasket har du på, Michael? Jeg har den kasket på, at jeg er manager her i Ballerup, og det vil sige, at jeg har ansvaret for alting her. Så hvorfor er det så ikke dig, jeg snakker med første gang? Det ved jeg ikke. Det er fordi, at Belinda har marketing. Men det er nok også det eneste, men ellers det daglige ansvar og den daglige drift, det er mig. Ja, så lyder det så, at vi kommer i hvert fald til at snakke noget mere på et tidspunkt. Det gør vi i hvert fald, fordi det har været rigtig sjovt. Ja, det har nemlig. Det har været en lille armen over hovedet. Armen over hovedet. Jeg går hjem og høj og kan ikke sove i nat, fordi jeg er overstimuleret. Ja. Det er mega fedt. Ja, mange tak. Selv tak. En lille joke, en lille spøg at sige, det er, at nu står vi her og ser rigtig fine og formelle ud. Men det var lige før, at det ikke skete. Fordi at, vil du præsentere dig selv i stedet for? Jeg hedder Belinda, og jeg arbejder her hos Funplace med marketing. Men jeg mødte jo faktisk Jesper et helt andet sted i Herning til Gamebox, hvor vi nærmest forfulgte ham. Fordi at jeg har nogle børn, der er kæmpe fan af ham. Og så blev vi nødt til at spørge Jesper, laver du events, og kan vi få dig her til Funplace? Og det kunne du. Ja, og det var simpelthen så vigtigt, fordi jeg har det med, når jeg får nogle beskeder og henvendelser. Jeg prøver at følge med så meget jeg kan. Jeg havde set beskeden, jeg har ikke noget at svare den, men Belinda fandt mig og var sådan, thank God. Fordi jeg kan virkelig godt lide at gå rigtig meget op i, at når at sige hej til alle, når alle får tid og sådan noget ting. Og så er det så lige pludselig bare mere end bare forældrekontakt, og vi havde lige pludselig aftalt professionelt, og vi er i gang med noget nu. Det er jo helt vildt, det er hvad det kan blive til. Det har været den vildeste dag. Ja. Jeg er så glad for, at det lykkes, og jeg tænker, at vi skal have mange flere. Ja, jeg er frisk, det tænker jeg. Ja, vi er frisk. Det bliver rigtig godt. Nej, det er altså ikke beregnet til at komme med kasket på, det kan jeg godt mærke. Og lidt ved I hvorfor jeg har kasket på. Sådan. Okay, hvad er vi så? En af dem. Hvor skal du hen, Jesper? Jamen, det er jo ikke sådan, at man laver ups. Man laver fitnessdagen, før man skal kravle ind i deres aktivitetscenter. Hallo, please. Jeg kæmper. Hvordan sker det? Så har vi 4 more to go. Det skal jeg prøve igen. Det kunne jeg ikke finde ud af. Der skal jeg prøve igen. Kravler han stadig? Ja. Han er siddet med at kravle, mand. Hvad laver du, Jesper? Du skal køre i rutsjebanen. Hej med jer. Jeg kan komme ned ad en rutsjebane. Jeg har cowboybukser på. Det er min fejl selvfølgelig. Det var noget af en vild dag i dag, og det har været med en masse små tårer og fis og ballade i dag, og jeg fik ikke filmet nogen outro, så nu finder vi på en eller anden sjov outro, hvor vi... Nu kommer vi. Så jamen, det blev noget af en vild dag i dag med fuld fart på og Pokémon i Funplace. Og jeg fik ikke filmet nogen outro, fordi det gik så stærkt, og vi hyggede så meget, at jeg blev simpelthen til at improvisere et eller andet. Så nu har vi nogle bolde, jeg bliver skudt ned, og nu kommer der her. Nu efter dig. Så du må nok hellere slutte lidt af. Vi ses lige pludselig. Hej med jer.